video. I dag der spiller vi med Mathias og mig 500. Ja. Der er sket noget lidt mærkeligt. Ja. Kan du sige det, Mathias? Ja, Rivals det er nemlig blevet hacket. Eller vi tror det er blevet hacket. Fordi alt det er super mærkeligt. Ja, og der er også noget aimbot game mode nu. Alt muligt. Men ja, lad os bare komme ind i noget 2v2, og så kan I se det. Er du klar, Mathias? Ja, se, man kan bare bande alt muligt. Nå, kom vi... Hvad tager vi? Vi skal ikke have den der. Okay. Okay. Og Battleground, ja. Battleground, den er fin nok. Alright. Så man, nu skal vi cook, ellers er det... Er det det samme? Ja, okay, det er det samme. Ja, det er omvendt. Eller omvendt, og du får... Og prøv at se, vi starter med 80 liv og alt muligt, og man starter bare med... Og man får liv af... Oh shit! Ja, og man får liv, når folk de dræber en og alt muligt. Det er helt mærkeligt. Okay, vi spiller om mod nogen, der er ordentligt høj level. Og vi har den her, mand. Lige meget. What? Yeah, man. Hvad med noget? Boom. Oh shit, jeg kan fandme ikke se ham. Let me backstab you. Boom. Oh shit. Oh shit, jeg kan ikke ramme. Oh my god. Nej, Fuck, jeg er lort. Fuck, jeg er lort. Kom on. Nej, han kom bag dig. Han er sneaky. 500. Yeah, Magne! Yeah. 500! Og det er ikke så svært, fordi det er omvendt jo. Prøv at se, når jeg gør det her, nu starter jeg med 26 liv. Så er det sådan... Oh shit! Han har et eller andet autoshoot. Nå okay, han er også mobil. Fuck, jeg er dum. What? Han er også mobil. Så derfor er jeg sniperen hver runde. Så er det derfor. Ja, han rammer hver skud. 500. Det er meget. Oh shit. Oh shit! Hallo, lad lige være med at ramme. Ja, okay, fuck. Så bruger han sheriff. Prøv at se, så får han bare mere liv af at dræbe. Jeg får ham, altså, what? Altså, hvad er der galt med det at spille lige nu? Jamen, sådan helt seriøst, ikke? Og så kom der også noget tekst, hvor man skulle snakke med en, når man kom ind. Helt sygt. Oh my god, det er seriøst. 500. Fuck, det er svært at ramme. Oh my god. Hvordan misser jeg så hårdt? Jeg plejer at være goated. Man plejer du at være goated. Ja, det gør jeg. Oh shit. 500. Yeah. Det ligner sådan... Ja. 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 Jeg kunne lige tage den der sætning færdig. What the sickness? Jeg ved det. Oh my god, vi har bare sniperbælter, og ingen af os kan ramme. Ja, jeg ramte. 500. Nice. Der er mange plakker. Oh shit. Ja. Tak, Mathias, for at redde mig lige. Ja, det er sygt. Yeah! What the? Nå, det er Yay, Mathias. Jeg tror, at du dræbte ham ved ilden. Jeg er one shot. Jamen, så helt seriøst. Kom der. Oh shit. Mobilspiller. Ja.
Fuck. Det er derfor, jeg hader at spille mod mobilspillere, fordi de rammer alting. De rammer seriøst alting. Og det ved jeg bare, det ender. Det var faktisk dejligt. Oh my god! Jeg hader. Bare. Ja. Du har den. Oh nice! Jeg døde der. Kunne Rivals ikke bare blive normal igen? Ved Rivals menneskerne overhovedet, at det sker? Ja, Det tror jeg også. Det er sådan en fucking emergency for dem. hvor fuck er han? Han der. Nej, nej. Kom. Ej, seriøst. Ej, helt seriøst. Oh my god. Det er fuck. Ikke arena. Hvad så? Ikke den her, ikke den her. Heller ikke den her. Station, det er Okay. fint, hvis vi bliver Station, det. Ja, det det er gør fint. det. Oh my god, nu bliver det random. Og Graveyard, det er endnu bedre. Ja. Ja, det er det faktisk. Jeg tager øksen der. Hvor er du henne? Jeg er Hvor lige vi her. startede? Åh, det er mobilspiller, man. Ja. Jeg tror bare, de sidder FK. Gør de? Ja, eller den ene har What? rykket sig, men... Det er faktisk Easy bedre win. nok. Ja. Ja, okay, de rykker sig. Er de der? Der er en. Oh my Eller god. jeg har lige dræbt ham, men... Jeg skal bare have en sniper kills. Og Der kommer er faktisk optaget. snart en video, hvor jeg skal have gold sniper. Det gør der. Efter det her, det er væk. Det gør det, det gør Ah, det. man, hvis du nogensinde får så mange kills. Easy, ej. Ja, man, du skal lige fortælle, hvordan man får gold sniper. Ja, okay. Det gør man ved at få kills. Og så hver kill man får, ja, og så får man skinboxes og Okay, det. jeg går ned. Og så er der sådan en quest at se. I kan se over ved hjørnet her, så står der sådan eliminations og playtime. Efter jeg har spillet i 12 timer, så ja, så får jeg en sådan en rapbox. Og en rapbox, det er de der, ja, ja, hvis I kan spille det før. Det er de der. Ja, det er de der, hvor man kan få raps, og dem får man på, dem kan man få på sine, ja. Oh my god. Fuck, jeg er lort. Jeg ramte hårdt. Væk med dig. Væk med dig. Hvor er han? Nå, du dræbte ham. Nej, det er han har. Hej mobile players. Ja, det. Ej, jeg vil prøve at no-scope. What? Har du den der væg? Den der med væg? Nej, det har ham her. Men han Nej, er jeg alligevel skal dårlig. Ej, den har jeg sgu ikke råd til, eller jo, det har jeg, men jeg køber slingshot. Han er sikkert. Oh shit, jeg har 5 Jeg tror views. bare... Jeg tror bare, han er pay to win. Jeg tror ikke engang, jeg tror bare, han har brugt penge på det. Ja, tror jeg også. Der er en hernede. 360 no scope. Oh shit, det laggede. Er det død, man? Nope. Hvor er de? Nå, de bygger bare de der måde. Oh my god, han er død. Og det værste, han er bare virkelig dårlig. Jeg er sporty content. Oh shit. Woo! What? Hvorfor gør de det? Nej, men det er fordi, man kan slå til dem. Hvis man har den der. Og så ja. Og jeg spiser lige nudler.
Hvor jeg frøder den. 500. Jeg troede lige, han hoppede over mig, men det var bare min gun. Hvad? Nå man, du skal lige sige, nu skal du lige sige, at de skal huske at... Ja, det må like og subscribe og alt det der. Nå ja. Ja, I må meget gerne like og subscribe. Det betyder alt for mig. Ja. Det betyder alt for mig. Hvor er ham der? Ja, det ved jeg heller ikke. Jeg har heller ikke set noget, når det... Det kan være, han sidder FK. Altså, helt seriøst, men der går sikkert bare 48 sekunder, hvis han ikke kommer vil vi have frem fundet til os. Ja, vi vil. Men jeg tænker lige, vi skal prøve det der aimbot noget bagefter. Ja, det prøver vi. Det har vi ikke prøvet, det har vi ikke prøvet endnu. Nej, Jamen, hvor er han seriøst? ja, det ved jeg sgu heller ikke. Nå, vi venter bare til tiden går ud, fordi så vinder man. Ja. Hvis man har Hvad skal vi lave mens? Jeg prøver backstep der. Det er jo lejrbål. Ja, okay. Ej, det er grimt det der. Oh shit. Det crashes snart gamet. Oh shit. Ja, så vinder vi. Og så... Win! Hvor var han overhovedet? 5-0. Ja, jeg fik 3 keys. Ja, jeg har 280 nøgler nu. Jeg mangler bare 10 mere. Så nej, faktisk 20. Hvor mange skal du? Oh my god, Magne. Jeg er 280. Hvor mange skal jeg så have for 300? 280, så skal du bruge 20. Okay, fuck ja. Quick math. Nå, er du klar til det der 3x3 aimbot? Ja. Jeg hader det sikkert. Jeg hader det helt sikkert. Jeg hader aimbot, men jeg elsker, når jeg selv har det. Ja. Lad os se, hvad game mode det går ud på. Og noodles. Hey, noodles. Noodles. Haha. Are you ready? Boller for hår. Ej, okay. Jeg hader, når det sker. Boller for hår. Og jeg har en capsule. Fedt. Nå, Boller det for nytter hår. Jeg har lige brugt alle mine. Eller lige og lige. Det var kaos. Brugte sådan 20. Og 10 på en gang. Okay, okay, ikke bridged. Nu bliver det ikke bandet mere. Så vi tager bare dogs. Ja, det kan være, det er normalt igen. Arena. Ja, det gør det. Eller, det er jo normalt herinde, men det er ikke normalt inde i det andet. Hvor det er normalt? Jamen, det tror jeg kun, det er herinde. Det finder vi i hvert fald ud af. 500. 500. Nå, det er 3 what? Ja, det er ikke det. Hvad Jeg laver kan man? lige med alle. Man kan ikke engang selv få lov til at skyde den. Skyder af sig selv. Ja. Jeg har bare oppe i luften og håber på, at jeg sigter på nogen. Nice. Jeg kunne faktisk godt komme tournaments i det her. Nice. Yeah. Nice. Og jeg får ingenting. Rivals, hvis I ser den her video, ikke? Så må I godt lave tournaments i det, hvor man kan vinde nøgler eller et eller andet. Jeg tror ikke, Rivals er det. Det tror jeg heller ikke. Endda. Oh shit. Jeg hader Rocket. Eller RPG. Looking in the zone. I don't wanna run. You got this, bro. Er du ved? Ja. Og jeg vil vande. Jeg dræbte en, men
Så, ja. Hvor snart, ikke? Der har jeg fået over 500 kills, ikke? Og så skal jeg bare have 1000. En død. Nice. Vi alle sammen, vi dræber bare folk. Jeg stilskillede sygt. Skal du med 10? Jeg rammer 2 gange her for 70. Ja, nu sidder de bare og gemmer sig. Jeg ramte. En død. En mere død. Oh shit. Ej, jeg døde af en paintball gun. Selvfølgelig. Nej, altså, vi ved jo ikke, om han er pay to win. Han er jo højt level. Det er ligesom mig, jeg er jo heller ikke pay to win. Og jeg køber... jeg er kun i 72, og jeg køber jo snart slingshot, og jeg er ikke engang pay to win. Jeg har bare grindet det. 500. Jamen, du er overhovedet ikke pay to win. Nej, overhovedet ikke. Nej. Jeg har kun købt standard bundle, okay? Ikke alt muligt sindssygt. Og så lige 4 skin cases. Og så har jeg giftet dig. Oh yeah. Oh yeah. Så er jeg faktisk kun 150 tilbage. Og det var faktisk griner nok. Skal vi bare spille igen? Nej, vent. Okay. Ja, nej, du har fået alle med. Nu skriver de sikkert alt muligt. Jeg har stadig den her, som jeg bare ikke kan bruge, fordi jeg har alle våben. Eller alle standardvåben. Ja, jeg er klar. Jeg overvejer lidt at købe den her. Skal jeg gøre det? Den er inde i... Så når du går ind i task, ikke? Så er det sådan daily task helt oppe i toppen for 20 Robux. Er det worth it? Hvad er det for en task? Jamen, det er sådan, hvor man kan købe for 20 Robux, og så får man to af sådan nogle wraps, og så får man 9 keys. Det ved jeg ikke, altså. Ja, du har jo mange Robux. Ja, 151. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal bruge dem på, fordi jeg kan ikke rigtig købe andet. Jamen, det gør du bare. Ja, kæft du. Okay. Jeg gør det for content her, ikke? Jeg gør det for content. Jeg kommer lige om lidt. Du starter bare. Ja. Jeg gør det for content her, ikke? Og husk, hvis I ser mig, så gifter jeg en bundle. Ja, så gifter jeg en bundle. Ja, husk det alle sammen. Nej, jeg blev scammet. Nej, jeg blev scammet. Nej. Jeg tror sgu, jeg blev scammet. Nej. Jeg har lige brugt 20 Robux for ingenting. Ej, det mener du ikke. Nej. Nej, jeg tror lige, at jeg er 500 den her strategy. Nej. Ej, det mener du ikke. Jeg har lige brugt 20 Robux ud af vinduet. Jeg kunne have brugt de 20 Robux på jer derude. Nej. Nå, har jeg ikke. Nej, okay, jeg er ikke blevet snydt. Men jeg har ikke fået mine 9 nøgler. Jeg føler mig snydt. Ikke fået mine 9 nøgler. Ej, det mener du ikke. Godt. Nej, jeg er blevet snydt. Jeg tror, jeg er blevet snydt for de 9 nøgler. Er du snydt? Har du ikke fået dem? Nej, jeg har ikke fået mine 9 nøgler. Nej. Nej. 20 Robux for ingenting. Eller jo, men... Nej. 20 Robux, Mathias. Det er nok hackeren. Han får nok i nøglerne. Lige siden du har gået der, har bare siddet nej. Nej. Det var lige 20 Robux ud af vinduet. Ej, jeg mener du ikke.
Ja. Nej. Ja, du kan godt få det. Du kan godt få 9 nøgler igen. Ja. 9 nøgler, det er ingenting. Jeg vil For lige 20 en Robux for 9 nøgler! Nej, skal vi spille det der 3 mod 3? Ja, Det bestemmer du. Okay, så spiller vi bare 2 ved 2. Hold kæft. Nej, kan du ikke lide den nye 3-3? Ja, det er fint nok. Ja, det kan jeg ikke. Ja, det er jeg ikke så vild med. Ja, det er sådan lidt. Er du klar? Vi prøver at gøre det så hurtigt vi kan med de her 2 ved 2, og så skynder vi os bare og smadrer dem og bare brrr, brrr. Så skal vi prøve at se, hvor hurtigt vi kan dræbe dem. Ja, det kan vi. Det skal du bare pusse. Ja, og jeg håber ikke, at det er hacket mere. Okay, vi tager battleground, Okay, yes. Det er en mobilspiller og en... Prøv at se min nye save. Er den ikke nice? Det. Prøv at se min nye motorsav. Oh yeah! Nice. Kom her. Jeg er død. Wow, jeg er blevet væk. Sorry for det. Nej, du skal ikke prøve 360. Oh my god. Det er lige content. Slip fra mig. Ja. Ej, fuck, jeg er dårlig til det. Oh my god. Jeg kan seriøst ikke ramme et skud. Han er et liv. Ja. Oh my god, jeg kan ikke se noget. Jeg er død. Han kommer over dig. Oh my god, jeg kan ikke ramme. Hvor fanden er han? Nej. Oh yeah, man. Fuck det der, det var delayed. Fuck, det er også svært at skyde med sniper. Prøv at være, den vender sig bare om sådan. Hop, hiv. Han gør bare snart. Push. Oh my god, jeg kan ikke ramme. Fuck, jeg er lort. Det er fordi, jeg spillede det der aimbot. Der skulle man ikke skyde, der skulle man bare sigte. Det kan godt være derfor. Oh yeah, Magne! Double kill. Det var content. Giv lige smash den like-button for Mathias. Og så sæt den subscribe... Nej. Så smash den subscribe-button for at jeg er god til det at spille. At jeg hætter det her. Nå. Så får du ingen subscribers. Nej. Hvor fanden er han? Jeg har en på den anden side. Boom! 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 Er du klar? Skal lige subscribe, så Magne kan få nogle penge. Yes, det har altid været min drøm at være YouTuber med rivals, men ja, det går sgu bare ikke så godt. Så husk at like og subscribe, kvæl den like button for Mathias. Det er første video, Magne. 70. Jeg ved sgu ikke rigtigt, hvordan man er YouTuber. Jeg siger bare alt muligt. Ja, det ved jeg godt. Jeg har altid hørt, at man skal holde sin seer i gang. Nej! Ja, det er du god til, Magne. Ja. Jeg taler mere, end jeg spiller. Ej, det er fint. Det er fint, du. Okay, glem. Så. Hvor er sådan der? Åh, jeg har ramt. Jeg har ramt. Ramt begge med flere. Come on, boy! You going into my trap is not a good idea. Attitude walkout. Attitude walkout. Hvor er han? Jo, han er han. Nå, han er han. 70. Død. 500. Nej. 150.
Det er derfor, jeg hedder 500. Det er fordi, jeg skal komme til at sige 500. $500. Oh my god, jeg kan ikke ramme. Ja, 70. Nice. der. Yeah. Oh yeah. Nå. Men skal vi sige det alt det for den her video, Mathias? Ja, det kan vi godt. Okay, kom lige hen til mig. Ja, der er du. Kom. Ja. Har ikke fresh haircut? Jo. Nå, men husk at like og subscribe. Ja. Ja, husk det. Husk at ramme folk 500 sniper, ikke? Men ja. Så ses vi ses vi i næste video. Det kan være, Mathias er med der. Ses vi. Peace out. Hej.